mørk baggård, hvor man tænker, jeg har ikke lyst til at hænge så meget ud af ham, men så har vi jo prøvet her at vise nogle ting, hvordan man kan bruge sådan en baggård alligevel og gøre den rigtig spændende og så være i at kigge på. Det er vores insekthotel. En lidt mere kunstig installation, men stadig holdt i fuldstændig naturligt ubehandlet træ. Og så er det ellers meningen, at den med tiden skal blive bevokset og beboet. Det er et stykke af det her træ, der skal i skulpturen derhenne, og der har de så lavet en lille fordybning i, hvor der kan samle sig vand, sådan at der er lidt lille bitte smule stående vand til for eksempel til fuglene, de kan tage i tår ind i skyggen. Ina har fået lavet det her vandhul sidste år. Et af 10 Wild Aarhus vandhuller, som vi fik etableret. Vi har hentet noget jord, som vi kan blande vores sand op med. Fordi sand, det afleder vandet, så vi vil gerne kunne fastholde vandet en lille smule. Men så få det blandet med noget næringsfattig jord, så at der også er de planter, som vi har noget frø til. Og få det sået, så at der måske kan komme noget rigtig spændende planteværk op også. Det er jo det her med, at naturen er organisk, og det hele tiden er en proces til noget nyt. Og det er rigtig spændende at få det ind i en baggård også, hvor vi jo netop gerne vil have naturen ind.